virkelig sygt. Nu starter vi vloggen her, og vi lander faktisk nu. Så... Jeg tror, jeg bliver til England og køber Porsche, så kører jeg hjem igen. Nå, jamen det der sker nu, det er, at vi Hej, Mathias. ved at... Han er selv. Allerede I med? Ja, så er vi lige... Nej, det er vlog. Vi skal til at gå 6 meter for at komme ned til Nord. Det tror jeg, Jens han vil forklare, hvad vi skal ned til. Vi skal til Hyde Park. Okay, Hyde Park. Og så efter det, så skal vi til Buckingham Palace. Okay. Og så skal vi til 10 Downing Street. Og så skal vi, så skal vi til Piccadilly Circus. Og så skal vi spise. Og så skal vi hjem igen. Hvad er der nede i Hyde Park? Der er en park. Synes det er det? Okay, en park. Der er træer. Træer? Og så er der buske. Måske en and, hvis vi er heldige. Nå. Så ser vi senere. See you. Nå, jamen det der sker lige nu, at vi sidder ved en statue, og vi tager en pause, fordi at vi er gået i sådan en rimelig lang tid, eller lang tid, men vores ben er... Vi tog os cirka klokken 3 fra hotellet, så... Og vi sidder med sådan en statue her. Nå, jamen så står vi her ved, i Western-bygningen her, og... Hvad kaldte du den? Westerbygningen. Ja. Westminster Ja. Abbey. Westminster. Men jeg kalder den Westerbygningen. Ikke mindst. Det er nice. Jeg har forventninger, Jens. Jeg har ikke særlig gode forventninger. Der er køen er rigtig lang, det kan jeg måske lige se. Ja, så. Ja. Vlog interception. Ja. Men ja, vi ses, når jeg kommer lidt. Jeg ved ikke, om jeg må filme derinde. Det finder jeg ud af. Ja. Og jeg skal ned og spise, ja. Vi ses. Nå. Det der sker nu, det er, at vi står stadig og venter i en lortekø, som er lang. Og det gør jeg sammen med Jekser. Hvis vi kan finde ud af det, og så finder vi en sushi. Jamen Jens. Ja. Og i aften så skal vi ud og spise sushi. Hvis vi skal finde en restaurant. Ja, hvis vi kan finde en restaurant. Først når jeg skal sushi. Har Allans mor lyst til at indbyde med noget? Nå. Ja, så er vi på vej... Nej. Så er vi på vej væk fra store kirke. Westminster Abbey. Westminster Abbey. Så har vi lavet en videre. Jamen, vi har været ved Big Ben, og vi har været ved Westminster Abbey. Westminster Abbey. Og det er det, vi lige har været ved, ikke? Ja. Så hvor skal vi hen nu? Jeg tror, vi skal til London Eye eller sådan noget. London Eye? Nå, jamen det der sker nu, det er, at vi skal have noget at æde. Det gør Jens. Ja. Hvor skal vi hen? Vi skal ned på McD lige hernede. McD, okay. Og hvad tænker du skal her og spise? Jamen, man kan bygge sin egen burger, så gør jeg det. Det ved jeg ikke, om man kan hernede, men det kan man nok mange steder i London. Thor, hvad skal du her og spise? Hamburger. Hvor mange? 4. 4 af dem? Rasmus, Nå, jamen jeg tror lige, vi stopper optagelsen her, fordi der er sådan rigtig mange mennesker. Der er ikke rigtig plads til det, selv hvis det ikke... Nej, ja, der var ikke. Kun hvis vi får sådan her. Men hej, og i dag, Jens han er lige fedt i sit andet klip, er det ikke det? Eller tredje? Det tredje, eller fordi det er lige noget. Nok er stadig sådan rimelig tidligt om året. Jeg er lidt dårlig til at få filmet, men... Ja, du husker sgu ikke så meget i går. Men vi har lige været oppe og set fodboldstadion. Det der hedder Wembley Stadium. Ja. Og så skal så vi... vidt jeg ved, der hvor Arsenal spiller. Ja. Så skal vi ned til sådan noget, hvor de bygger social houses. Det er et firma, der river hus ned, og så bygger de nye op, der er bedre for samfundet. Ja, vi vender tilbage, når det er, at... Hvad fanden er der galt med dig? Ja, når vi kommer derned. Vi skal til. Du kan se på det der construction site. Ja, det der... Og hvor de laver... sociale huse. Så er der i hvert fald musik. Ja, jamen, vi ses derovre.
Nu er jeg hjemme igen. Eller kom cirka fra det vil være et stykke tid siden. Men lige meget. Moin.